Men jeg snakker... Det er meget vigtigt for mig, at du forklarer hende, at jeg har hendes regnjakke, og hun kontakter mig. Godt. Hvor mange mennesker møder du så egentlig på Facebook? Det var sådan, jeg kunne gennemskue, om en af tidens teorier måske ikke holdt. Hvis jeg ikke kunne gennemskue den, hvis jeg ikke kunne se det for mig, så tænkte jeg, at der måtte være noget galt, og så ændrede jeg på mit synsbillede, til jeg fandt en løsning, som var mere sandsynlig. Hallo? 20.000 kroner. Hvad fanden foregår?